Jeg hedder Jesper Stein, og jeg har skrevet Rampen. Jeg håber, I får lige så meget ud af at læse den, som jeg havde ud af at skrive den. For mig var det en helt nødvendig bog på et tidspunkt i mit liv, hvor jeg trængte til at se på min arv, tage et opgør med alt det, jeg har fået med mig af mine forældre. Både den kærlighed og omsorg og de gode ting, men i høj grad også de svigt og den sorg og de sår, jeg har båret med mig gennem livet. Måske det er også noget af det, I kan få ud af at læse bogen. Det er i hvert fald det, rigtig mange læsere hidtil har henvendt sig til mig med og fortalt om, at bogen åbner spørgsmål for dem selv, om deres familie, om deres relation til deres mor og far, om alkohol, om skilsmisse, om at vokse op i 80'erne, hvor forældrerollerne var lidt anderledes, end de er i dag. Og det er jeg meget glad for, at bogen kan røre læseren, ikke bare som en fortælling, men også som et spørgsmålstegn. God fornøjelse.